Hej og velkommen til. Jeg vil vise, hvordan donationer givet igennem online fundraising, de bliver organiseret i projekter. Prøv at se, hvordan formularen den allerede har valgt det her eksempelprojekt. Og det er fordi, at der kun er et projekt at give til lige nu. Men går vi ind i administrationen, så kan vi se, at det er ganske let at trykke på tilføj et ny projekt, og så skrive et projektnavn, som man synes er relevant for det næste projekt. Derefter kan du tilføje det beløb, du forsøger at samle ind til, hvor mange penge, der er kommet ind på andre måder, og hvilken dato du skal være færdig til. Så er du allerede nu klar til at trykke på udgive, og så kan vi se ude i formularen, at der nu er to muligheder i stedet for. Vi kan lige refreshe her. Se, nu er der to projekter, vi kan vælge imellem. Men det er ikke det eneste projekt, de kan. Når du går ind på bagsiden, så kan du se, at det også er muligt at oprette dybe links. Det vil sige et link, du kan bruge i en e-mail eller andre steder til at lave en forudfyldt formular til en person. Vi kan lige hurtigt udfylde de her informationer her. Sådan. Og så kommer der den her lange link, som vi så kan bruge. Vi kan lige vise dig, hvordan det virker. Går vi herud og udfylder den med det her lange link, så kan vi se, at nu bliver formularen altså forudfyldt til med alle de her informationer, vi nu har givet. Inden vi lige trykker doner, så vil jeg lige vise, at det er også muligt at sørge for, at en person, der har givet en donation, de også får en e-mail eller en sms som opfølgning og tak. Hvis vi nu aktiverer automatiske sms-beskeder for det her projekt, så kan vi bestemme, hvad indholdet af den her sms skal være, og sætte nogle bestemte informationer ind fra donationen, for eksempel navn, eller projektet, eller målet. Og den her sms bliver så givet i det øjeblik, som donationen den er modtaget. Vi siger ja til at sende sms'er og trykker opdater på projektet. Så er vi klar til herude på forsiden at trykke doner, når vi lige har indtastet de få informationer, der måtte mangle. Doner. Og vi vælger betalingsformen her og trykker gennemføre betaling. Og så sidder vi klar med vores telefon og tænker, kan vi vide egentlig, om ikke der kom noget her. Bum, her var der allerede en e-mail. Og her var sms'en. Mange tak for bidraget. Super spændende og en god måde at følge op på de donationer, som bliver givet til dit projekt. Så det var lidt om, hvad projekter er i online fundraising.